Hej Svend Erik og Gitte, Birgitte. Hvad er det? Jeg synes, I skulle have et par små oste. Jeg ved, I godt kan lide det. Så jeg bare lige hurtigt sit bord om det, så kan I sende jer filen her. Så nu skal jeg lige vende af. Først så skal vi smage en af det der. Det er en etoki, og er fra Sorthovedfår nede fra Baskerlandet, nede fra Jurebjergene. Og er sådan, ja, fra Sorthovedfår og er sådan mild og venlig, men skøn og fyldig smag. Jeg kan ikke huske 100%, hvad det var, I smagte sidst. Og så sommer, min dejlige sommersalat, lavet på Fynsk Ryge også. Og så her, der har vi en tangesø, som er en ny gouda-type fra Mammenmejeri. Og ja, det er sådan en lærred i 8 måneder, med lidt knas også. Så er der min hvidløgsost og lidt syltet valnødder, jeg har kogt ind med appelsin og vanilje. Fauchirobri, det er... Det er en stor råmælksklassiker fra Frankrig, og man kan altid kende den på bregnebladet ovenpå. For i tidernes morgen, da han producerede osten, så kunne han ikke få sådan en fin og glat overflade, som du ser på brierne i supermarkedet. Og han prøvede så mange gange, til sidst så var han så sur, han gik ud i gården bag ved sit mejeri, og så plukkede han nogle bregneblade og lagde ovenpå overfladen, så han ikke skulle kigge på den. Bum. Det her, det er også en, ja, den ser lidt vild ud med farven, det er en franskmand, og hedder en mimolette. Og den må godt læres i lang tid, og det er sådan noget der, hvis vi, det er sådan et helt månelandskab efter halvandet års tid. Og det er gulerodssaft og nogle anettofrø, der har givet den farven. Og herovre bagved, det er en Dortes Fennel Mundo, som er en økologisk gedeost, er fra Dortes 200 Café Latte farvede geder oppe i Jylland i stedet. Hende vil jeg kunne godt tænke mig at besøge en dag. Og så er lige en lille fransk ged. Det er en Chèvre d'Argental. Og som I kan se der, så er den ikke engang kridhvid mere. Den begynder at få lidt farve. Det er godt nok et sundhedstegn, skulle jeg lige så sige. Rigtig lækker fransk gedebrie. Og så til morgen er der et lille stykke Aso Danbo. Det er sådan helt mild og venlig. Ligesom min mor var. Så det er god også. Og så er der en med lidt mere smag. Og den kommer fra Odense. Fra Stenhuggervej nummer 12. Og den hedder Gormsens Guld, og den har lidt mere smag. Og sidst men ikke mindst, så er der den her med paraffin udenpå. Og hedder egentlig en blå grube. Det er egentlig en kornblomst, der står for tisse økologisk, som er grottelæret og så i dobbelt så lang tid. Det er guf. Rigtig god fornøjelse. Hej. God aften. Og god weekend.